Det vi har her, det er en oversigt over protokollen. Her kan man oprette flere protokoller. Det gør man ved at klikke på ny protokol. Så kalder vi den protokol 3, og vi siger startdatoen var her, og slutdatoen er her. Så kan vi vælge at tildele protokollen til en bestemt borger. Man kan også vælge at tildele den til alle borgere. Så nu siger vi, det er til Kirsten. Og i forhold til skoleprotokoller, der vil man bruge udlade weekender her, den funktion, der er her. Nu trykker vi lige igennem, så dukker den op her. Den måde, man fører protokollen på, det er ved at sige se. Og så kan vi så sige, at Kirsten har været til stede her, og hun var også til stede her, og hun var til stede her, og til stede her. Men så var hun så fraværende her. Og det er her, hvor man så skal ind og angive årsagen til, hvorfor hun har været fraværende. Så det kunne jo være, at hun var syg. Og så var hun også fraværende her. Og det man også skal gøre, det er at vælge et nyt fraværsårsag. Det kan man tilføje her. Nu kan vi jo bare sige, at tandlægebesøg, og så igen var hun til stede her. Så det er bare en nem måde at kunne føre protokol på. Det man også kan gøre, det er at bruge funktionerne heroppe. Her kan vi vælge at finde en bestemt borger og protokollen, der er tildelt til den borger. Ved søgefunktionen kan man søge efter en bestemt protokol, og så kan man også bruge startdato og slutdato til at filtrere det. Det, der er rigtig smart, det er, at protokoloversigten og fremmøden for borgeren kan man finde under deres individuelle journaler og profiler. Så når vi går ind under Kirsten her og trykker se, og går ind under fremmøde, så kan vi se hendes protokol 3 her, og så trykker vi se, og så kan vi se de dage, hun har været til stede, og de dage, hun har været fraværende. Og det kan man faktisk også se ved procentsatsen i forhold til det her. Og så kan man selvfølgelig også vælge at filtrere dato, og så bruge søgefunktionen her.